Mug det er skimmelsvamp, som kan producere svampegift, så derfor så ryk det her ud. Mine køer, de skal heller ikke spise mug. Det undgår ved at blande tørsyre i deres foder i de varme måneder. EVOS har den bedste løsning til at reducere varmedannelse i dyrenes foder, og dermed dannelsen af mug, når det er varmt og fugtigt. Biochem har lavet en ny og forbedret formulering af tørsyren Hygiene for Feed. Jeg har rigtig gode erfaringer med Hygiene for Feed. Jeg kan se, at det reducerer varmedannelse i foder, og så holder det foder frisk. Det sikrer, at køer de opretholder en god ellyst og en god søgning til robotter. Produktet er lidt dyre, men den lave dosering gør det både konkurrencedygtigt og dejligt nemt at bruge. I en afprøvning ved Sikkes Innovation er Hygiene for Feed bedst i test. Det er den tørsyre, der stabiliserer temperaturen og foderkvaliteten i længst tid. Et sundt og velsmagende foder betyder nu engang, at dyrene har et højere foderoptag. Det gælder ikke alene malkekøerne, men også goldkøerne, som ofte får blandt foder til 2 dage ad gangen. Du skal dog være opmærksom på goldkøernes pH-værdi, hvis du fodrer dem efter close-up-metoden.